Så bliver det mandag og tid til dagens boost, og i dag har jeg lavet et boost, der hedder Når du kommer hjem igen. Det har jeg gjort på baggrund af den lille stund, jeg har haft med mig selv, hvor jeg lige kan mærke, hvor rart det er at være kommet op igen. Og heroppefra kan jeg som for alvor se, hvor ubehageligt det var at være nede. Jeg er kommet tilbage til et sted, hvor jeg har det godt med mig, og der kan jeg se, hvor meget jeg egentlig knokler og kæmper, når jeg er i modstand, og jeg er et sted, hvor der er koldt. Hvad betyder det? Det betyder, at du skal opdage. Du skal opdage, at du er et sted, hvor det ikke er rart. Og det er rigtig svært, fordi vi vil så gerne forsvare det sted, vi er. Vi vil så gerne forsvare, at jamen, det er jo bare fordi, eller jeg kan heller ikke flytte mig, eller den roadblock, der er, som står i vejen for mig, det har jo ikke noget med mig at gøre. Det er jo min mand, eller økonomien, eller regeringen, eller børnene. Det er jo egentlig ikke noget med mig at gøre. Jo, det har alt med dig at gøre. Din fornemmeste opgave er at få det godt med dig. Din fornemmeste opgave er ikke at bebrejde og pege fingre og finde forklaringer på, hvorfor du ikke har det godt. Din fornemmeste opgave er at finde hjem til dig. Vi tror ofte, at al selvudvikling handler om at komme et nyt sted hen og opdage nye ting. Og det er helt forkert. Det handler om at komme hjem igen og slutte fred med det, du er. Kom hjem til dig selv, der hvor der er rart og trygt oppe. Der kan desværre også være rart og trygt nede. Fordi vi er så kendte i den der, eller vi er så velkendte i den der følelse af, at der er sgu altid lidt drama, eller de er lidt nogle idioter, og det er lidt stakkels mig. Det er overhovedet ikke stakkels dig. Desværre måske, men det er det ikke, der vil jeg rigtig gerne tage fra dig den her mandag. Det er ikke stakkels dig. Det er en mulighed for, at du går ud og skaber det, du mangler. Så når du tænker, det er stakkels mig, så fortæl dig selv, hvad det er, du mangler. Opdag, hvad det er, der er på spil. Opdag, hvad der skal til, for at du kommer hjem igen til dig, hvor der er trygt og varmt. Det er der ingen, der giver dig. Du skal selv skabe det. Det er benhårdt arbejde, men det er det hele værd. Og tænk at skabe tryghed oppe. Tænk at blive komfortabel med sig selv oppe, i stedet for at være komfortabel med at sidde og skrige ned i kulden og pege fingre af alle de andre. Når vi kommer hjem, kan vi mærke, altså når vi kommer op, kan vi mærke, hvor meget vi har været nede, når vi kommer ud af kulden, kan vi mærke, hvor koldt det egentlig var. Men det kræver, at vi flytter os fra det, for at vi egentlig sådan rigtig kan se det. Fordi midt i det vil vi gerne forsvare det, desværre. Eller placere skyld, desværre. Hver gang du placerer skyld, og hver gang du forsvarer, at du er et sted, så står du stille, du sidder fast. Så i stedet for at forsvare din position i dag, eller bebrejde andre, at du sidder fast i den her sump eller det her hul, så kig på, hvad det er, du mangler. Og så begynder at arbejde dig opad hjem igen. Hjem til dig selv. Der hvor du er fri af modstand. Der hvor du skaber det, du mangler. Og så kan man sige, det er da skide hårdt. Ja! Men det er også rigtig, rigtig hårdt at sidde i modstand og bebrejde alle de andre. Eller være rigtig ked af det. Eller have mistet troen på, at man kan finde hjem til sig selv igen. Det skulle jeg lige minde mig om den her mandag morgen. Jeg er kommet op igen. Jeg har haft en periode, hvor jeg ikke har kunnet knække koden til at komme op. Nu er jeg her. Nu kan jeg se, hvor svær en periode det egentlig har været. Jeg kan virkelig se, hvor hårdt det har været. Jeg kan også se, hvor gerne jeg ville have forklaret og forsvaret min position nede. Heldigvis fik jeg nok. Heldigvis var der et skifte. Heldigvis gik jeg op igen. Og sådan er livet. Vi går ned, og vi går op. Men husk på, at det er oppe det rarest, tryggest og varmest at bo, selvom vi nogle gange tror, at vi er nede. Kan bygge en rede, og så lune os i den. Det er midlertidigt, og det er ikke godt for dig, og det kan du se, når du kommer hjem igen. Gå ud og tage den her mandag, det vil jeg gøre. Skab den oppefra, og gør, hvad du kan for at flytte dig fra forklaringer og forsvarstaler, og det at placere skyld hos andre. Tag den selv, og skab det, du mangler. Hej!